Nok om sporten. Nu går vi ud til vejrudsigten med Niklas herovre. Vi har fået meget flot solskinsvejr her hele rundt om Madrid her, og Villa og Guadalajara, og ja, hele vejen rundt omkring Madrid også. Og det bliver lidt mere varmt oppe ved nordpå, for højtryk er lige ved. Så det bliver 22 grader til lige omkring det yderste af Madrid, og lidt herudaf mod La Leva de la Frontera bliver det kun 21 grader, mens helt hernede nordpå mod det allersydligste af Madrid, omkring Madrid, der vil det kun blive 19 grader. Men det vil ændre sig her i løbet af tiden. Og højtryk er fordi, at det begynder at ændre sig hernede fra højtryk herfra fra nordvestdag på vej nedad, ned sydpå. Så. Ja, den er god på dig, Niklas. Her i central Madrid bliver det 18 grader, og i vest Madrid bliver det 19 grader, i nord Madrid 19 grader, og i syd Madrid 20 grader. Og som I kan se her, er det lidt fugtigt vejr, og det er overskyet. Og højtrykket kommer her fra vest og suser hen mod øst. Hernede i det sydlige Madrid beholder den solskinnet lidt endnu, for højtrykket er kun lige på vej væk. Men det begynder at komme nogle byer her lidt mere nordpå her. Vi bliver også begyndt at få et lavtryk helt her på sådan eftersom hernede 23 grader med solskinnen og lavtrykket, så vil det komme falde helt ned til 17 grader her. Og vinden er begyndt at trække lidt mere opad mod øst, lidt mere nordøst, ikke meget, ja. Men heroppe mod Villa vil der komme byer samt heroppe omkring ved det helt nordlige Madrid. Og